Jeg vlogger. Woohoo! Jeg gør det på min telefon, og det er mega uprofessionelt og alt muligt, men jeg gør det egentlig også mest kun for min egen skyld. Også lidt for Emilie, fordi vi kommer ikke til at se hinanden hele ferien, og vi vil gerne være sammen, og så gør vi det via vlogging. Så jeg vil vlogge på min ferie i England. Jeg tager 3 uger til England lige om lidt, og jeg glæder mig. Det her, det er verdens mest interessante vlog. Det var måske lige lidt. Sådan. Hej. Det er min lillebror. Lillebror. Jeg er meget lillebror. Meget lillebror. Philip, hvad er klokken? Det er mange. Klokken er alt for mange i forhold til, at jeg skal rejse i morgen, og Philip, og vi og vi er lige i gang med at lave noget mad, fordi mor er ikke hjemme, og jeg har mildest talt ikke styr på en skid. Det bliver rigtig godt. Det ser ud som om, at tiden er gået, fordi jeg har samme trøje på, og jeg står samme sted og alt muligt. Så er klokken faktisk 9:30 om aftenen, og jeg er noget lidt langt med pakningen, men stadig ikke langt nok, måske. Jeg fik den her Philip i dag. Og nu skal jeg se, om jeg kan vise den. Den her t-shirt. Man kan ikke se ærmerne, fordi den lige er for det. Men jeg fik sådan en t-shirt af ham. Som sådan en rejsegave. Det var lidt sødt. Jeg er lidt glad for den. Ah, hun! Kommer du til at savne mig? Nej. Jo, Philip, se. Jeg kommer til at drille dig digitalt. Digital mobning. Du skal savne mig, Philip. Nej. Jo. Det er de bedste 3 uger i mit liv. Åh. Skal vi sige hej eller sådan noget? Hej. Velkommen til Mettes vlog. Jeg hedder Tove, og jeg er din Mettes, det ved jeg ikke, veninde, tror jeg, lidt. Ja. Yeah. Og vi skal på sprog. Hej, Emilie. Hun er lavet her. Jeg er 1,5. Prøv at se, jeg er helt rød i hovedet. Det er sådan, fordi det er varmt. This time, oh, she's coming. Der er også alt for meget tøj på, og det er rigtig varmt. Okay. Og nu skal vi egentlig få kigge, at holde det så højt, fordi I skal tænke på. Nej. Du bare ikke kan bare gå ind. Just go inside. Vi kan se ned. Vi er bange for at tage på den. Don't do that. Vi ses inden. Once again, good evening, ladies and gentlemen, and welcome aboard this Norwegian flight shortly departing to London Gatwick. We can only ask you one still for the other day, please, Superside. Og så skal vi
tænke over, hvor vi er. By the way, gør I London, så går folk ikke bare over for Brøndby. Gør man? Det gør de bare. De har så travlt, så de går bare over for Brøndby. Man står bare sådan, så skal man godt, men andet går, så man går bare. Bitte lille bitte rum og verdens allerfedeste udsigt. Yes, en hvid vægger. Byggeri. Peace out.